En CEO vil skabe vækst og udvikling. Det skal ske igennem investeringer i vækstvirksomheder, udviklingsprojekter og uddannelse. Målet er i 2020 at stå med et levende laboratorium, hvor nye teknologier tages imod med åbne arme, lige fra børnehave og universitet til erhvervsliv. LiveLab i Stenderup er Inseos til datos største udviklingsprojekt, hvor 25 familier tester nye teknologier. Det nye i det her det er, at udover at de enkelte huse de får installeret en masse udstyr, så har vi også installeret udstyr i et geografisk afgrænset område som en lille landsby, og det vil sige, at vi kan se, hvordan at udstyret også spiller sammen. I LiveLab udvikles et intelligent software, som i et smart grid kan styre og justere udstyret efter forskellige faktorer, såsom vejret i området. LiveLab er en del af EU-projektet Finesc. I et andet projekt er Inseo gået sammen med Horsens Kommune om at omlægge Endelavefærgen fra diesel til el. Når vi har gennemført det her projekt, så vil vi have noget viden og nogle kompetencer, som er interessante for andre færgeoverfarter i Danmark, men i høj grad også internationalt. Horsens Kommune afgør i 2014, om færgen skal sejle på el. Projektet er støttet af den maritime fond og foregår i samarbejde med Søfartsstyrelsen. Netop den grønne energi har stor interesse. Inseo har investeret i Emesis, som har udviklet noget unikt software til solcellebranchen. Vores teknologi den kan detektere fejl i et solcelleanlæg, og vi kan lokalisere, hvor fejlen er rent fysisk. Og det betyder, at vi kan tilbyde et produkt, der har en masse værdi til kunder. Inseo investerer i iværksættervirksomheder med vækstpotentiale. Det kræver lang forberedelse at lancere nye teknologiske løsninger, som den Emesis har udviklet. Green Tech Center har et fuldt udstyret testcenter, hvor virksomheder, myndigheder og universiteter sammen kan udvikle og afprøve nye teknologier. Det er en legeplads. En legeplads, hvor man kan teste ny teknologi af. Og der er international opmærksomhed på Green Tech Center, så det er et vindue ud af til, så de også kan få solgt deres produkt. Centeret er blevet til sammen med Lysholt Erhverv og CASA. Den teknologiske leg skal allerede fra vi er børn fange vores interesse. Derfor skal et nyt projekt teste fremtidens teknologier i folkeskolen. Det sjoveste er nok, når den går rundt og bevæger sig. Projektet, som hedder Fremtech, bliver fulgt af forskere fra Syddansk Universitet. På latin betyder Inseo at så, at pode, og det er netop, hvad fonden ønsker med sine investeringer. At så nogle frø, som får lokalområdet omkring Horsens, Vejle, Hedensted og Julesminde til at vokse sig stærkt.